Det kan godt være, at han ikke er snedet med helt til enden. Men så kan han da i det mindste godt ud med alle de lamper der. Så hvis I tror, det er nordlys, I ser på mod nord nu, ja, så er det altså bare hollænderen, der ved dig. Jeg tror ikke lige den der anden ordning med lys der, den er helt gangbar, hvis du kører ind forbi synshallen. Og så sætter pisset i gang, og så forhåbentlig vil gerne have et stempel, inden du kører.